Folketinget. Kære gæster, kære kolleger, kære venner, kære familie. 1971 var en hård nyser. Det var en årgang Grand Cru. Det er ikke mine ord, men det er ordene fra en af Folketingets faste tegnere, Erik Werner, som afbildede denne generation af politikere på etiketten af en vinflaske, hvor han sagde, at årgang 71 var en Grand Cru-årgang. Jeg er stolt og glad over at være med blandt dem, der i 1971 kom ind og skabte mange forandringer. Man kan spørge sig selv, hvor meget fornyelse der kom ud af det, men vi skabte mange forandringer. Vi var unge. Vi var provokerende. Vi var krævende. Vi var en krævende generation af politikere, der kom ind. Vi havde god tid. Vi synes, vi havde mange år foran os. Så vi tog vores provokationer med en halvårlig kadence. Vi spredte os over diverse udvalg og politikker og forsøgte, som min statsminister siger nu om dagen, at gøre en forskel. Jeg vil sige, at pointen ved at holde et 25-års jubilæum for mig er ikke det, at jeg nu har haft vælgernes tillid og siddet i mange år. Men pointen ved et jubilæum er, at man stadig føler, at man har mere, der endnu skal gøres. Som John Lennon synger i en af sine sange, siger han, at jorden er jo blot en landsby. Og her synes jeg, der er så forfærdeligt meget at gøre. Primært har Folketinget som arbejdsplads været det centrale omdrejningspunkt for mig i 25 år, og som Ivar Hansen siger jo i endnu flere år, og før det kommunalpolitiske. Jeg synes jo, da jeg kommer ind, jeg er glad for, at Helge Hjortdal også er her, jeg synes jo, der var meget, der skulle laves om. Der var meget, der kunne gøres anderledes, og meget har jeg oplevet. Noget af det, som gav bedre substans i arbejdet herinde, det var, at vi fik faste udvalg. Der blev organiseret arbejdsmæssige forhold for os. Det var et stort kvalitativt løft. Så mange ting har forandret sig i de 25 år. Jeg skal ikke bruge meget tid på at nævne det, men blot sige, at Folketinget efter min opfattelse i dag også i sin ydre form står smukkere og står stærkere og repræsenterer en demokratisk kultur, som det virkelig er en stor ære og fornøjelse at få lov til at repræsentere også uden for Danmark. Og jeg repræsenterer ofte vores demokratiske model, og det gør jeg med stolthed og glæde. Jeg lærte af en af mine gamle kollegaer, K.B. Andersen, sagde til dette unge menneske og disse unge mennesker, der kommer ind. Husk nu på, som politiker skal du altid gå på to ben. Et indenrigspolitisk og et udenrigspolitisk. Ellers går det ikke i Danmark. Han havde jo også visse erfaringer. Det jeg så prøvede at koncentrere mig om, det var udenrigspolitikken og uddannelsespolitikken. Og jeg har også haft det privilegium at være med i Finansudvalget som det mest seniore medlem. Det har også været en fornøjelse for mig. Der synes jeg, der blev skabt nye linjer i politikken. Det var både på den udenrigspolitiske front, det var på den uddannelsespolitiske front. Det var her, vi taklede fremtiden. Arbejdet har bragt mig mange glæder og rundt mange steder. Jeg har haft det privilegium ikke alene at komme rundt i Danmark, som Pia Kjærsgaard skriver i sin bog, som Uffe før hende også skriver i sin bog. Det er et utroligt privilegium at få lov at komme rundt i sit samfund, så meget som vi som politikere får lov til. Det giver et overblik,
som jeg ville ønske, der var mange, der kunne få, som vi har som privilegium. Derudover så gav det også muligheden for at komme ud og møde de stjerner, som vi alle sammen har på vores himmel. Jeg fik lov at møde nogle af mine stjerner. Jeg har haft chancen for at møde Nelson Mandela, Dalai Lama, Hillary Clinton, Simon Peres, Arafat, og for 14 dage siden havde jeg en lang samtale med Edvard Shevardnadze. Det er stjerner på min himmel. Mennesker, der repræsenterer noget flot, som sætter deres liv ind på demokratiet. Disse mennesker giver lys og håb fra sig. Og de bruger deres energi og kræfter til at styrke demokratiet mod dødens købmænd, som sagtens kan forene sig og deres kræfter alt for let. Deres egne interesser kommer først. Det vi andre skal op imod, det er disse stærke kræfter, og det skal vi sætte ind. Der skal vi sætte ind med demokratiet. Jeg vil også sige, at de 25 år har man jo... Okay. Der er afstanding! Afstanding! Eller formand. Jeg har hørt meget i disse 25 år, læst og lært meget om tid og om livet. Til de unge nye, som kommer ind, der vil jeg gerne sige tre ting. Til de mandlige politikere af den unge flok, fordi det, der skete ved dette valg, var ligesom det, der skete i 1971, da jeg selv kom ind. Ved dette valg i marts kom den unge generation af politikere ind på Christiansborg, som vi nu, det bliver også en Grand Cru årgang, som vi nu skal leve med i mange år. Til dem vil jeg gerne sige, for de mandlige politikeres vedkommende, pas på tre fænomener. Kvinder, alkohol og medier. Til de kvindelige politikere vil jeg give det gode råd. Pas på mænd, medier og Mr. Plejer. Som gæst her i livet, som gæst i Folketinget, har jeg været i 25 år og brugt mange timer af mit liv her. Det har været en mægtig rejse. Det har været et mægtigt spil og et vidunderligt samvær med mange mennesker. Og til de unge, der er kommet ind, vil jeg sige, bare klø på, det er det hele værd. Det er sådan en fornøjelse, det er sådan en inspiration for den øvrige del af dit liv. Så jeg vil ønske for alle, at I må få en god tid herinde, specielt til de unge, nytilkommende parlamentarikere. Slutte med at takke. Takke først og fremmest min familie, som fulgte og bar, og til min kreds, som fulgte og bar, og som viste mig den allerførste tillid. Til mine sekretærer, både som MF'er i udvalgsafdelingen, og også de sekretærer, som jeg nu lever nærmest med i symbiose fra international afdeling. Tak til alle gode kollegaer gennem årene. Jeg har været stolt over at få lov til at tjene demokratiets fornemmeste arbejdsplads, Folketinget. To the foreign guests, I would also like to thank you very much for showing up here in the Danish Parliament. We are happy you are here serving, and we look forward to continue our good cooperation. The spirit of openness in this house should be where everyone should be the carrier of this spirit of openness. And I would just like to say that I hope that you also, together with us, can develop democracy to a further extension that we have seen. Let us see the 21st century as a century of democracy. Thank you for coming. Til slut vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, der er kommet. Jeg glæder mig til mange år endnu. Tak. Tak.